I år 2000, da vi hed CVU Vest, der opførte vi den tønde, der er bag ved os her, som ligner en sort silo udefra, og som er et auditorium med plads til 380 studerende. Her var der så udvendigt en hvid væg, der råbte på noget udsmykning, og der opererede vi jo med at have prøvet at indføre det der princip med, at man ud af en byggesum investerer en del på kunstnerisk udsmykning. Og selvom det ikke var en skal-regel her, så opererede vores rektor dengang og reagerede og ansøgte Statens Kunstfond om støtte. Ud af 135 ansøgninger, der valgte man 6 projekter det år, og vi var en af dem, fordi de syntes, det var velegnet. Og vi var 3 herfra, arkitekten og souschef Hanne Meyer, og så jeg, der tog over, og i samråd med Statens Kunstfond så på nogle skitseforslag og valgte en kunstner. Og vi valgte Erik Hagens. Det var i år 2000. Han tog et par år til refleksioner og studier og rejser, og i 2003 gik han i gang i foråret. Og så tog det en 3-4 år om at male de her 140 kvadratmeter. Grunden til, at jeg blev røget ind i det, det var, at jeg har undervist på pædagoguddannelsen som værkstedslærer, altså billedkunst og sløjd og andre kreative sysler i menneskealder. Og altid har, bekymret mig om kunsten i huset. Ja, vi starter. Maleriet begynder hernede ved trappen med en lille vandpyt, en lille sø med åkander, og antyder jo, at livet ifølge nogle videnskabsmænd også er opstået i vand, og ikke bare det store brag. Det er ikke en diskussion, jeg ønsker at rejse. Det er en start på maleriet. Paradisets have, en varm og harmonisk verden, uden forbud, uden regler. Men der var jo lige én regel, og herovre ser I et lille barn, der leger med tændstikker i sengen. Det kunne jo være et signal på, at det var så frit her, at man måtte alt. Men det er også et udtryk fra japansk side på, at mennesker i Paradisets have legede med ilden. Og her spiser jeg kundskabens træ her, men Eva måtte jo ikke, man blev overtalt af slangen, og konsekvenserne blev jo forfærdelige. Her ser vi resultatet. Eva med krykker, og fra første Mosebog lyder det: jeg vil gøre dit svangerskab plagsomt og pinefuldt, i smerte skal du føde børn. Du skal begære din mand, og han skal herske over dig, sagde Gud til kvinden. Ja. Her har vi så Jakobstigen. Jakob ligger og sover der. Guds øjne er emaljeret oppe i loftet, og trappen har været i stykker. Der har været kluder i, kommunikationen op mod det høje, men trinnet er repareret. Guds fingeraftryk er på kanten af stigen. Ja. Og her har vi en grå Ferguson til orientering. Det handler om brodermordet. Her sidder Kain, der har slået sin bror Abel ihjel. Hans afsjælede legeme ligger herhenne foran i tidlig computertegn. Ja, hvis vi vender her tilbage, så har vi en kendt person der, hr. Møller, Mads McKinney eller A.P. Møller, står her med teksten fra 2. Mosebog, kapitel 20, vers 15. I ved alle sammen, det er et af de 10 bud. Du må ikke stjæle. Og det viser igen aktualiteten i det her maleri, at nu har vi nye koncessionsforhandlinger, ikke også? Og hvordan var det Rigsrevisoren, der har fundet ud af, at vi har sat 1 milliard til i måneden i forhold til de koncessionsaftaler, de omkringliggende lande har med deres, rettighedshavere. Så det er meget aktuelt mange steder stadigvæk det her. Her har vi den brændende tornebusk i ørkenen. Her har vi dansen om guldkalven i form af en globus med charterfly, der henter jordbær eller fisk fra Afrika op til os, eller sender os ud på mere eller mindre meningsløse charterrejser, hvor vi søger det oprindelige. Ja. Og heroppe har vi 1. Mosebog, kapitel 3, vers 24. Han gjorde mennesket ud, vores forhold til den tredje verden,
hvor der er nogen, der i hvert fald ikke kommer med flyveren. Der er de på vej ud. Ja. Her har vi så første Mosebog, kapitel 11, 1-9, Babelstårnet. Oprindeligt har Erik malet Babelstårnet i forlængelse af forbindelse til det høje og menneskets forhold til vor Herre. Har han ønsket at fortælle noget om den historie, hvor man stræbte mod guddommelighed og kom op på højde med Gud. Og det gjorde man jo ved at bygge Babelstårnet, men pludselig gik byggeriet i stå, fordi Gud havde skruet på knapperne, og så talte folk i et væld af tungemål og kunne ikke forstå hinanden. Samarbejdet gik i stå. Erik fortrød det med Babelstårnet og tænkte over det og kom tilbage efter en weekend og sagde, nu har han fundet ud af, hvad han ville. Vi moderne mennesker forstår verden gennem det periodiske system. Det er igennem det, vores forståelse af verdens opbygning hviler på. Og så kom han og stregede alle de der firkanter op, og så begyndte det ellers at gro frem. Nemlig den der forvirring, når man drejer på knappen og siger et og tegner noget andet, eller hvad skal vi sige, tegner noget, illustrerer noget, og så skriver noget, der er lidt ved siden af. Så bliver vi vaklende i troen, og ved ikke rigtig, hvilke ben vi skal stå på. For eksempel en CD, og så står der hjemmebrændt. Og det er jo rigtigt nok, der er to. Hvilken tro skal vi have? Det er lige forbudt. Og bare? Jeg siger, det er lige forbudt. Ja. Hjemmebrændt. Her har vi TM, en mus og et stykke ost, og en trådløs mus. Altså, hvordan skal vi forstå alt det her? Det er en lavkage, ejendomsret. Her er BK, en fisk, der æder de små, banken, også meget aktuelt i den senere tid, ja. Her har vi en, som jeg nok har præget ham lidt med. PD, en hjerne med ben, og så pædagog. Det handler lidt om, at Erik har set, hvordan pædagoger bliver uddannet her i huset, at de er meget teoretiske og akademiske, bærer rundt på bærbare computere, og hvor bliver alt det kreative af? Kan vi efterhånden klare os uden arme? Ja. Her har vi MC, Hells Angels logo og ordet ondskab. Altså, der er hele tiden nogle grænsetilfælde, hvor vi bliver bragt i tvivl. Her er prinsesse Alexandra, PR for prinsesse, men også PR for public relation. Her har vi SC og et korthus, og så ordet security, som Søren Gade måske kunne få noget ud af at kigge på. Ja. Der er studier til lang tid her, og vi går videre. Her en illustration af en hånd og nogle terninger. Albert Einstein sagde i en diskussion med Niels Bohr, at Gud spiller ikke med terninger, ergo at der var et system, og at tingene ikke var så tilfældige, som Niels Bohr nogle gange synes eller troede. Erik Hahn siger så, det gør han nu nok alligevel. Sådan ser det i hvert fald ud for mig. Døren her er prydet af en kornmark. En traktor derhenne. Jeg undrer mig meget over det der, men det har jeg jo fået forklaring på. Som jeg tænkte, det er jo ikke en landbrugsskole det her. Men nu kommer der så en kornmark her, og de har også en idé. Det er fra prædikernes bog. Der skal sås, og der skal høstes. Og i overført betydning kan man jo så gå derind og høste ikke korn, men noget andet, ikke? Her har I lejligheden. Her har I ærkeenglen Gabriel i form af en transistorradio. Her har I også Jomfru Maria. Her i skikkelse af en pige fra Nørrebro, i afghanerpels fra Eriks ungdom, med Jesusbarnet. Den lille stjerne har vi deroppe. Og her har vi de tre vise mænd. Heller ikke i traditionel forstand, men i Eriks bud på, hvad visdom er. Poesi, musik og billedkunst. Her fødes Jesus i en gammel støvle.
eller en kondisko, som en ganske rigtig fangede snørebåndet lige med navlestrengen. Ikke særlig kønt barn, men skitsen er taget til en studerende, der har sit barn med nede i kantinen. Man kunne få associationer til Van Goghs gamle støvler, eller til apostlenes heste osv. Det var det transportmiddel, man havde dengang. Billedet er bygget sådan op. Paradisets have, urtiden. Så kommer vi over agerbrug, og så kommer vi til industrialisme. Og så herhenne, hvor det bliver meget mere fortættet, der kommer vi til vores dags kommunikationssamfund, hvor alle meddelelser bliver alt for mange, og de svømmer over, og de vælter faktisk ud i hovedet på os. Men her, industrialisme, en af Esbjergs gamle industribygninger, måske tobaksfabrikken, der er nedlagt. Og herhenne ser I faktisk også en industribygning, der er tom, eller nu bliver anvendt som nutidens tempel, nemlig til fitnesscenter, og oppe på tagetagen, der er en afdeling for kosmetiske operationer, hvis ikke vi kan træne os til det hele. Ja, her har vi barnemordet i Bethlehem. Det kommer faktisk her. Det kunne være beskrevet meget bloddryppende, men det er en række sæbebobler, små barneansigter, der svæver op mod nattehimlen som sæbebobler. Meget poetisk. Kvinden i kadet illustrerer flugten til Egypten. Her har vi igen Einstein, hvor det kendte billede der, grænsen mellem geni og galskab, har vi der. Og det er koblet sammen til Lukas, og alle undrer sig, der handler om situationen i templet, hvor den 12-årige Jesus er omgivet af skriftkloge, som beundrer hans begavelse. Her har Erik set en situation nede i kantinen, og fået den med fra dagens Danmark. En yngre studerende med sin Apple-computer, omgivet af beundrende medstuderende. Ja, her har vi Fahia fra højsangen Jeg er sort, men yndig. Der har I World Trade Center, og så begynder informationerne og skriftstederne jo at myldre frem her. Den, der har ører, skal høre, og så videre. Og det er en fordel at have en bibel med, når I går rundt, eller når jeres børn skal gå rundt og studere det her. Så kan det være fint at have noget at slå op med. Jeg sagde også, at det var et Esbjerg-billede. Esbjergs arkitektur og parcelhuse er kommet med her. Og her har I en ligusterhæk, hvor der er klippet ordene pas dig selv, ligusterfascismen, lad mig være i fred inde bag min mur, og øjet i hækken. Jeg vil alligevel godt se, hvad I laver derovre på den anden side. Ja, Osama Bin Laden har vi deroppe. Graffiti, Kill Jesus, hvad der end ligger i det. Men der har vi jo så Bibelen i baghånden. Her står Jesus ved bjergprædiken som en 1. maj-taler i Fælledparken. Han står og taler til folket her, og der ser I, det går over i Lego. Der går firkant i det der. Erik synes, at det er jo synd, at Jesus hele tiden skulle bevise, at han var Guds søn. Så han har lavet nogle forbudsskilte rundt om på maleriet, hvorpå der står mirakler forbudt. Ja, Jesus står oven på de 4 evangelier i form af 4 flyttede biler. Johannes evangeliet, Lukas, Matthæus og Markus med moderne symboler. Johannes ørnen, Lukas oksen, Matthæus englen og Markus løven. Ja. Her har vi for eksempel nogle renovationsarbejdere, der fejrer pornoblade sammen. Johannes 8, 1-9 handler om kvinden, den svigefulde kvinde, der skulle stenes, og teksten lyder: ved den, der uden synd kaster den første sten. Her, Lukas 6, 39, amerikanske soldater vælter ned af en trappe. Teksten lyder: du kan ikke sætte en blind til at styre en flok blinde. Ja, her har vi kong Herodes med Johannes Døberens afhugget hoved i sit skød ved siden af Webergrillen. Og datteren danser afklædt foran. Ja. Her har vi det danske præsteskab.
I den bløde sofa midt i står Jesus i overklippede cowboybukser med et spørgsmålstegn. Hvem er den rette til at repræsentere Guds tro? Her har I Ole Grønbaums bog. Her har I Erling Gråsbøls En sten i skoen. Jeg tror, det er Møllehave, der står herude. Og her er Gråsbøl på vej ud over kanten. Her har vi et terroristbælte. Her har I Erik Gundersen, Apostlenes Gerninger 9:4. Han faldt til jorden. Han har selv set det. Her har I så døren, den anden dør ind til auditoriet, smykket med alle de bøger, jeg har haft i hænderne under studierne til det her værk. Og det er alt fra børnenes billedbibel til Da Vinci-mysteriet og Koranen, og jeg skal komme efter jer. Et kunstværk i sig selv, jeg synes, den er vildt flot. Jeg fortalte før om hans samfundsengagement, hans politiske synspunkter osv. Her har Erik ikke kunnet dyse for at sætte en plakat op om vores forbrugerisme og Buy Nothing Day. Det er en amerikansk bevægelse, hvor man en dag om året ikke køber noget. Prøv at forestille dig, hvor svært det kan være. Ud af den bevægelse opstod der for et år siden en anden bevægelse, nemlig den, der hedder Occupy Wall Street, hvor man protesterer mod finansverdenens måde at styre vores liv på. Ja, her har vi Noahs Ark som turistbus. Her har vi en stak dødssyge carporte med vores statussymboler. Mercedes, kan jeg se, der er nogle stykker af, BMW, ja, og så videre. Og det er selvfølgelig Markus i ørkenen. Igen en kommentar til vores forbrugerisme, vores materialisme. Ja, her har vi en Hells Angels rocker med en Pluto-maske siddende i lænestol fra åbenbaringen Dyret i stolen. Og der er masser af citater. Der er også udtryk, som I kan kende. Kamelen og nåleøjet. Smid perler for svin. Og så videre. Van Gogh. Og her, efter det her område, der hedder kaos, kalder nogen det i hvert fald, så kommer vi her til det område, vi kalder korsfæstelsen. Og her er det, at jeg relaterer den melodi, jeg spillede for jer, Personal Jesus, fordi her viser Erik Hagens nogle eksempler på Jesus opfattelser. For eksempel, hvordan ville Jesus se ud, hvis han gik rundt på jorden i dag? Kunne den moderne Jesus være en sælger af hårde hvidevarer ude i Bilka? Eller kunne det være en kvinde, i det her tilfælde en rødstrømpe, der er så selvstændig, at hun selv slår navlen i hånden? Eller at den historiske Jesus, den rigtige, den vi har hængende på de fleste altertavler i kirken? Eller er vi tættere på Moses Hansen ude fra Holsted, eller bor han på Årø nu, der gik rundt i Istegade med et trækors på ryggen og protesterede mod synd og utugt? Eller Thorvaldsens Jesusfigur? Eller Preben Lerdorf Ry fra Kai Munk? Og hvad laver den nydelige unge herre der? Motorprinsen Joachim med en papirshat, hvorpå der står drukmos. Har vi her, er der her tale om majestætsfornærmelse? Jeg vil sige, at det her billede, det er det mest kontroversielle i hele billedet. Og dronningen har været forbi, og Henrik og så videre. Men det var nu hofdamen, der spurgte vores rektors kone, hvad der lå i det der. For dronningen er jo dannet menneske, og jeg ved ikke, hun så det hele taget. Hun gik bare forbi. Men Margit, Thyes kone, hun fortalte så, at, og det refererer jeg så efter Margit, Markus handler om gangen til Golgata med korset på ryggen, udsat for folkets spot og spe, med tornekronen på hovedet og blodet drivende ned af ansigtet. Sådan hang man folk ud og hånede dem dengang, men i dag, der gør vi det ikke på den måde. Vi har blandt andet formiddagspressen, når folk vil hænge nogen ud. Ja, det var det. Der har I, nu fik jeg jo ikke lov at fortælle alt om Eriks familie, vel? Jeg har sådan et afsnit på 3 timer om det. Her er Eriks ældste søn Hans, der får lov at holde jorden i sine hænder
at sige de ord, der er væsentlige. Guds rige kommer ikke, så man kan iagttage det. Man vil heller ikke kunne sige, se her er det, eller se der. Guds rige er midt i blandt jer, lige for og her og nu. Hans byplanlægger, arkitekt i København, har tegnet i parentes torvehallerne på Israels Plads. Meget apropos. Ja, og kæmpe for dem igen 14 år. Han har en søn mere, der er filminstruktør. Ja, det er helt anden historie. Nå. Korsfæstelsen, og det dør man af. Her er skillelinjen mellem liv og død. Røntgenbilledet. Men alligevel, i døden er der også håb om, hvad skal vi sige, et nyt liv, der spirer. Ja, der er nogle penge og noget blod dernede. Det er selvfølgelig Judas penge. Og her, efter korsfæstelsen, døden, der er der 3 dages tristhed og tomhed, og det er illustreret med 2 amerikanske soldater, der fra Irak-krigen holder pause i krigshandlinger og sidder og sover der. I taget på bygningen deroppe er der en antydning af spørgsmålet om livet efter døden, i og med at et ansigt er malet over, og der er nogle mærkelige flammer og lys, der kommer op der over tagryggen. Nedenunder, efter opstandelsen, fejrer vi det ved påskemåltidet, og her i form af en dansk nutidsfamilie, som skal udtrykke, at tiderne har forandret sig fra gamle dages fællesskab og kollektiv liv. Der er vi inde i en individualistisk tid, hvor det er individet, der er i centrum, og det kan man se på menneskene. Faktisk er det angivet på deres tallerkener og rundt om deres hoveder, hvad de hver især brænder for og er optaget af. Så der er måske også noget med pap og nye samlivskonstellationer i det billede der. Det kan man læse meget af og tolke, som man selv vil. Ja, og henne i afslutningen, der ser I et ansigt i profil, som kunne være jer, der reflekterer over det her billede, det her kunstværk, I har set. Det kunne også være kunstneren, der ligesom kigger tilbage på de 4 år, der gik. I Eriks humor og ånd tolker jeg det der franskbrød, der ligger under Danfoss-ventilen, som det daglige brød og en god afslutning på kunstværket. Jeg ved ikke, om I kan følge mig. Tak for opmærksomheden. Jeg er rede til at svare på spørgsmål. Men afslutningsvis, så vil jeg bare sige, at som I kan mærke og fornemme, så har jeg jo blandet mig i det her af kunstnerisk interesse. Jeg er ikke teolog eller religionslærer, men jeg håber, at I har fundet ud af det alligevel, som I kan bruge.